dagens video, der skal jeg have lavet nogle ting til fryseren. Jeg skal lave noget øllebrød, og så skal jeg lave nogle squash muffins. Og jeg starter med at lave noget øllebrød. Det er en ting, som min datter hun rigtig godt kan lide, og som vi egentlig har lavet rigtig meget siden, faktisk siden vi startede med, at hun fik grød og alt det i starten, da hun skulle til at have noget andet end brystmælk. Og nu er hun 2, og hun elsker stadig øllebrød. Og det er, altså det er oftest noget, hun får som mellemmåltid. Hun får til morgenmad, der får hun generelt havregrød, fordi hun er virkelig, virkelig glad for havregrød. Og så en gang imellem, så kan vi godt finde på at lige få lidt variation i det. Så kan hun også få lidt øllebrød en gang imellem. Men generelt så er det egentlig mere sådan et mellemmåltid, vi laver. Og det er virkelig rart at få fryseren fyldt op med det. Pointen med de her få det gjort videoer, det er jo lidt at inspirere til nogle af de der ting, som er rigtig gode at få gjort, men som det måske nogle gange kræver lidt, hvad kan man sige, det kræver lidt ekstra indsats at lige få taget sig sammen til at få dem gjort, fordi det måske tager lidt tid, og noget af det der med at få fyldt op i fryseren, det giver virkelig noget. Nu øllebrød, det er jo en af de ting, som jeg synes er virkelig dejligt nemme at lave. Egentlig noget af det nemmeste, tror jeg, man kan lave. Det er jo selvfølgelig, det er mere sådan babyversionen, eller børneversionen, kan man måske kalde det, øllebrød. Så der er ikke øl i, men det består primært af vand og rugbrød. Jeg synes, at hvis man har en lille rest rugbrød, så kan man jo nemt lave en lille portion eller nogle få portioner af det. Jeg plejer også at gøre det her, hvor jeg køber et par rugbrød, altså specifikt til det, og så laver en stor portion til fryseren. Det er jo ikke det kønneste, man kan spise, men det smager bare fantastisk, og hun er så glad for det. Det næste, jeg skal i gang med, det er de her squash muffins. Og de er altså ret geniale til, altså bare til at have som mellemmåltid derhjemme, og også til at have med på tur, fordi de er virkelig nemme at transportere. Det er sådan noget, der ikke sviner og griser, og som er rigtig nemt og kompakt. Så det er også super sundt. Det er bare rene, gode ingredienser deri. Masser af squash, blomkålsris. Der bliver begge dele kogt op, og så sørger jeg ligesom for at vride væden ud af det. Pisker nogle æg. Så det egentlig bare blendet sammen.
og blandet op med de piskede æg. Der kommer lidt bagepulver i, og der kommer lidt salt og peber, og hvad man ellers har lyst til at putte i krydderier. Jeg putter også lidt løgpulver i. Der kan man jo helt selv vælge, hvad man har lyst til. Man plejer at prøve det. Og så putter jeg noget satar i. Det er noget, som er sådan meget go-to hjemme hos os. Jeg synes, det bidrager mig rigtig meget godt. Man kan jo putte altså lige, hvad man har lyst til. Så en generøs portion olivenolie. Og igen, brug den olie, som du har stående, som du føler, du har lyst til at arbejde med. Og lidt hvedemel. Her kan du også lave den melblanding, du ligesom føler, du har lyst til at bruge. Altså, man kan virkelig eksperimentere meget med den her. Og bruge nogle forskellige former for fuldkornsmel, blendet havregryn, hvad man nu lige føler for. Så pensler jeg bare lige formene, så det ikke hænger fast. Jeg synes, det er sådan nogle her, der bare er guld værd at have liggende i fryseren til når man står en weekend, og man lige skal have en nem snack op til den lille, eller ja, som sagt, når man skal på tur. De er virkelig, virkelig gode at have liggende. Jeg har selvfølgelig også selv prøvet smagt den meget, jeg synes, det er virkelig dejligt. Så tak fordi du så. Jeg håber, du kunne bruge det, og det kunne give lidt inspiration.